at ryge ned i høet, den anden han lander på fliseren. Så lægger den med hovedet først. Altså, ej. Du sidder der med armene i hænderne. Ej, alle folk de står bare og griner, når de vælter ned i fortet. Prøv at tænke på, at der er en, der flyver ned sådan i luften. Så gør han sådan her i luften. Nå, så hele vejen ned. Så kommer der bare sådan... Ja, laver lige. Han laver lige en dej. Han laver en dime-kolbe nu. Okay, vi skal lige have noget tænkemusik til at finde på en god joke. Skulle du vælge noget bedre? Jeg har det. Det kommer som totalt random. Hvor er det godt. Man tager sådan en håndpistol frem, så skyder man hele vejen ned. Så er han ikke færdig, han løber ud og flyder inden det her, der rammer, og så løber han rundt med sådan en AK. Så sidder han sådan en grill i luften. Han sidder sådan en grill i luften. Han sidder sådan en grill i luften. Han sidder, nej, han kommer sådan en jet, jeg er lige forbi. Say hello to my big friend. Jeg kan høre dig. De lander der, ikke? Den I sidder. Ja? Landet på. Nej. Hvis det var mig, som var lige eller så hoppede på bullshit, så ikke så jeg bare fucking meget løs. Det var sjovt, hvis man hopper ud, så smadrer han sin egen bil. Ham der hopper ud over. Han lander på sin egen bil. Han lander på sin boner. Pinevand holder slåskamp, hvis de flyver ned fra. Så nej, den knækker bare. Det knækker midt over. Man kan bare se, at han har biløgneren i hånden, og så piper han. Så kan man bare se det der pip, så kan man bare se, så smører han lige ned i smører han lige gennem roden ned på kølehælden. For helvede. Ej, prøv at tænke på, hvis de knippede i det regn ned, og så røg der spær på de mennesker, der ligger dernede. What the fuck, man? Der sker med den der samtale. Det er for en grin, jeg... Så når man lægger i stykker, så finder de bare sådan nogle kondomer over det hele. De ligger bare, de hænger på sådan nogle træer og alt muligt, de der buske ned. Og nogle af dem, så ligger der sådan en, så ligger der en afskåret pik i den. Sådan en brændt pik. Så kommer sammen forbi. Kebab. Jeg har aldrig grinet så lang tid i et år, men... Jeg fik for luft! Nuts! Nej. Ellers så bare sådan to de... Den ene hun overlever. Nej, den anden han rundede sådan en hæk.